bro et eller andet sted. Jeg aner ikke, hvor det var. Du var oppe på 5. sal, og vi smed alle potteplanterne ud af vinduet. Hvad skal det være for den? Tja... De skulle prøve en Bimmelin. En hvad for en? Kender I ikke Bimmelin? Den nye cocktail, der går sin sejrsgang over hele byen. Bimmelin? Ja. Nå, det er jeg. All right. Ja, lige meget. De skal få en billig. Hvor ses billig? 200. Mm. Ach, godt. Jeg får den pris i Hamburg hos hvilken juvelier på 3 sodadestinde. Nå, så skal der vist heller ikke være andre end dem i butikken. Nå, starten til? Ja, til enhver tid. Hun er ikke bedre ved. Åh, kom så, Bisper. Nej, det var jo nok koldere i går. Men så skal I se, så bliver det varmere i morgen. Ja, det er jeg ikke sikker på. Der er nemlig et lavtryk på vej fra Azorene. Danser ikke før Roskilde. Så det er varmt, at vi kommer op over Frederiksberg Bakke. Hvor er det forresten, vi to ikke har mødt hinanden før, hva'? Hvis ikke husker meget fejl, så var der ved sidste hofbald, var det ikke? Jo, det var der også, ja. Hvad skal ikke, hva'? Jeg lige måske har kurderet gelænder der lige ned i armene på prinsesse Helene. Skål. Skål, skål. Jeg synes faktisk ikke, at de plejer at komme her, hva'? Nå, man skal jo skifte lidt en gang med dem, ikke? Hvad med byggen? Tak, 4 bimmelim. Hældt op i ølglas. 4 bimmelim? Nå, Holger. Skal jeg nu? Ja, se, vi skal altså have... 4 bimmelim. 4 bimmelim, ja. Det der, det er så godt som at redde penge. Det kommer blot an på, hvor meget vi får for det. Et års forbedringshus. Nej. Ja, det er taksten for pengeoppresning. I Sverige, men det er meget billigt her i Danmark. Nok vil ikke mere. Hvornår har du fundet på det? Nå, i den senere tid.